Mit navn er Rolf Petersen. Jeg er medstifter af GoLearn. Vi hjælper virksomheder med at træne deres medarbejdere mere effektivt i ledelse, i salg, i stressforebyggelse og meget mere. I slutningen af 2019 pivoterede vi forretningen og skulle til at bygge en B2B-salgsorganisation for bunden. Og vi vidste, at en absolut nødvendighed det ville være et stærkt B2B-CRM-system. Og der faldt valget meget hurtigt på Pipedrive, i og med at det er bygget af sælgere til sælgere, og det har bestemt også vist at være det rigtige valg på den vækstrejse, vi har været på. Da vi startede med at bruge Pipedrive, der var vores behov relativt basalt. Vi havde egentlig mest brug for kontaktstyring, hvilke kunder skal vi ringe til, hvornår, hvad for nogle emner har vi i pipeline. Men i takt med, at vi voksede, så er vores krav til systemet og de dataindsigter, som vi søger, de har også været stigende. Og det har været lidt en udfordring for os. Det vil sige, at vi har manglet indsigter i, hvad er vores gennemsnitlige lead-tid? Hvordan performer vores inbound leads sammenlignet med vores outbound leads? Hvem er top-performende sælgere? Hvor i vores funnel har vi det største frafald? Kort sagt, vi har manglet de data, der har kunne klæde os på til at træffe bedre beslutninger, der har kunne give mere salg, kunne øge hitraten på vores sælgere og dermed maksimere vores toplinje. I den forbindelse måtte vi jo erkende, at vi manglede ressourcerne, men hvis vi skulle ærligt, manglede måske også kompetencerne til at lave det helt rigtige setup. For uden en rigtig datastruktur kan man ikke få den rapportering, man har brug for. Der teamede vi op med Sweat Agency, som var specialister i Pipedrive og heldigvis havde en masse erfaring om, hvordan vi kunne bygge den rigtige struktur, hvordan vi kunne gentænke vores processer, så det blev mere smidigt for vores sælgere, og så vi kunne få de nøgletal, vi skulle bruge for at træffe bedre beslutninger. Vi har oplevet, at Sweat både har kunne byde ind med nogle nyttige erfaringer på anden side, de har været en nyttig og værdifuld samarbejdspartner, og de har afgjort spillet en central rolle i at få løftet vores salgsorganisation, så vi er blevet endnu mere datadrevne, og dermed har kunne løfte vores vækst år efter år.